Hej, i dag der skal vi kigge på toner og få vores Arduino board til at spille nogle toner med en lille piezo speaker. Vi sætter vores, skal I se hvad vi gør. Jeg skal nok lidt tættere på, så I er helt sikre på at I kan se det. Sige 12'eren, lad os sætte den over til 35. Gør vi lige rød. Sådan, og så vores lille piezo speaker. Den sætter vi lige herovre. Det er vigtigt, at I sætter en modstand på, så den klasker vi lige på der. Piezo speakeren herover, og så trækker vi en ledning over til ground. Så det er sådan rimelig hurtigt klaret det her kredsløb, ikke? Så det vil sige, at hvis vi skal spille en tone, så skriver vi den til 12'eren. Og så går den igennem modstanden og piezo speakeren. Piezo speakeren er egentlig bare en lille lydting, den kan klikke. Og så Arduino, den kan lave klikkene så hurtigt, at det kommer til at lyde som en tone. Så det er kredsløbet. Yes, inden vi lige begynder på selve koden, så har jeg lige en lille rettelse fra sidste gang, jeg glemte at fortælle jer. Jeg sagde, at alle linjer skulle afsluttes med et semikolon. Ligesom det der, ikke? Nu har vi skrevet F, et eller andet. Hvis vi så skriver et semikolon der, så sker der absolut ingenting. En F-sætning, den gør som udgangspunkt én ting. Lad os sige, hvis det her det passer, så gør den præcis det der. Og så afslutter den med firkant, eller afslutter med semikolon. Så det vil sige, det vil virke, så vil den kun gøre den der ene ting. Men hvis man gerne vil have den til at gøre flere ting, og det vil man nemlig gerne nogle gange, så sætter man en af de der curly brackets her, og så kan vi sige, tænd for port 13, sluk for port 13. Så det er flere ting, men et semikolon der, så vil den tro, at den skal gøre det, der står herinde, og når der ikke står noget, så tror den egentlig, at den er færdig med den F-sætning. I øvrigt, så kan man sætte alle de semikoloner, man vil, fordi det tænker den bare, gør det, der står her, der står ingenting, super, så gør jeg det. Gør det her, det der. Så det vil ikke give fejl. Godt, så er det vist på plads. Så se her. Vi skal til at spille nogle toner nu, ikke? Og lad os sige, at vi kun skal til at spille det én gang. Så kører vi den op i vores setup, fordi loopet det bliver ved med at køre igen og igen. Så I kan selv bestemme, om vi vil til at spille melodien én gang eller flere gange. Altså her, nu kommer der lige en ny smart ting. Hvis I har en lille kommentar, en ting I skal huske, så kan man lave 2 skråstreger, altså shift 7. Så kan man skrive alt det, man vil her, og det ignorerer Arduinoen, og det giver ikke nogen fejl. Så hvis man har en eller anden ting, man skal huske, så er det altså en måde at gøre det på. En anden måde at gøre det på, hvis man skal skrive meget, det er at lave en skråstreg og en stjerne. Og når man så er færdig med at skrive det, man skal skrive, så laver man en stjerne og en skråstreg. Så alt det, der kommer til at stå herinde, det er bare personlige noter. Og det er faktisk lige hvad vi skal bruge lige nu, fordi tonen C, den har en frekvens på cirka 262 Hz. Og D, den har 294. E har cirka 330. Det er sådan omtrentligt. Det er noget med et eller andet komma noget, ikke de her tal. Men det er jeg ret sikker på, at Arduino ikke kan finde ud af. Så vi holder det bare lige hele tal. G, den ligger på 392. De her toner her, dem kan I finde ud på nettet. Og A, I kan bare søge på tonefrekvenser. Så vil jeg skrive hernede. Tonefrekvenser. Eller tone frequency. Er det sådan der, tror jeg. Er det med Y? Whatever. Sådan noget der. Så kan I sikkert finde en oversigt over dem. Og B, den har vi på 494. Og så C'et ovenover, den har vi på 523. Cirka. Fordi nu, Arduino den ignorerer det her. Det er ikke noget, der dræner systemet eller noget. Altså i hastigheden. Så det er ikke noget, der koster noget at skrive. Og det gør, i stedet for at man skal til på nettet og kigge, eller udskrive eller andet, så har vi de der toner heroppe. Måske kan man sige, det måske være en god idé at sætte den uden for vores setup. Bare lige for en god ordens skyld.
Godt. Lad os så sige, at vi går derhen til at spille en tone. Så skriver vi tone og laver en parentes og et semikolon. Og så skal vi skrive, hvilken port kunne vi godt tænke os, at tonen den kommer på. Men den sætter vi jo til 12. Hvilken tone kunne vi godt tænke os? Men lad os sige, at vi bare starter på det første C, altså 262 Hz. Så kan vi prøve at uploade den og se, hvad der sker. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Jeg holder lige mikrofonen lidt tættere på. Så det virker, og det er jo allerede næsten til at få spat af. Så lad os se, vi gør lige sådan her. No tone. Og den laver vi på 12'eren. Sådan. Og der er noget, man ikke kan høre noget, fordi Arduino den arbejder jo sindssygt hurtigt, så den har lige nået at starte tonen, og så stopper den igen. Så lad os nu sige, at vi godt kunne tænke os, at den spillede tone på 12'eren, at den så spiller tonen D, som er 294. Jamen, så vil den bare sige, og så vil vi bare høre tonen D. Altså, vi vil slet ikke nå at høre tonen C, fordi den er der simpelthen så kort tid, at inden den hopper videre. Så vi skal have en eller anden måde at forsinke systemet på. Det kan man gøre ved at skrive delay. Og lad os så sige 500 millisekunder, det vil sige et halvt sekund. Så vil den spille tonen C, og så vil den vente et halvt sekund, og så vil den skifte til tonen D. Lad os lige skynde os at skrive, no tone, som sådan en afslutningsting, så den altid husker at stoppe igen. Sådan der, ikke? Så nu kan vi egentlig bare sige, hey. Sådan er D og E. Den sætter vi på 330. Og 392. Og G'et, har jeg glemt et G? Nå, ved du hvad? Pyt med det, den springer vi over. Jeg kan vide, hvorfor jeg ikke gjort det. Nå, pyt nu med det. Den kan man finde på nettet jo. Lad os så bare hoppe op på et A. 440. Og så lad os lige slutte på et C. Bare lige for den ligesom lander pænt. 523. Og så skal vi lige have et delay til. Sådan at den sætter vi lige på et sekund i stedet for. Så lad os prøve at uploade den og se, hvad der sker. Ja, jeg spiller den lige en gang til. Yes, så det er jo smart. Husk en modstand på piezoen, og så har I tone og ingen tone kommandoerne, og så er det egentlig bare at komme i gang med at lave noget musik. Husk, jo længere tonen skal være, jo højere skal delay-tiden selvfølgelig være. Det giver jo næsten sig selv. Så ja, men der skulle være lidt at lege med. God fornøjelse, og husk at like og kommentere og subscribe, hvis I har lyst til nogle af de ting. Hvis I har lyst til nogle af de ting, var det jeg mente. Det er vist blevet fyreaften lidt for hurtigt ind i mit hoved. Nå, vi ses.